Velkommen til Aero Podcast. Jeg hedder Flemming Ossian og har i dag besøg af Henrik Fumann fra HP. Vi skal i dag tale om øh, nogle nyheder fra HP på deres serverfamilie, deres prolianter. De er drevet lidt af, at der selvfølgelig er kommet nye CPU'er fra både AMD og Intel. Øh, på mange måder så er at de her nye server man øh, det mindre opdatering men når vi sådan kigger i detaljerne, så er der sådan rigtig mange små nyheder og forbedringer, der betyder rigtig mange ting. Så planen er, at vi prøver at løbe nogle de ting igennem og prøver at kigge på det. Velkommen til, Henrik. Jo tak. Dejligt at være her. Og man kan sige, at det meste af det, der går ud på i den her, det er, som du selv nævner, nye CPU-annonceringer fra AMD og Intel. Jeg ser det ikke som en verdensrevolution af, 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 det her, det kan man sige reflekterer vel også vores navngivning, vores server, hvor de kalder dem en generation 10,5 plus. Øh, der er faktisk de to væsentligste opgraderinger sker på memory, med højere memory -hastighed, og så med brugen af PC4 generelt. Det har AMD jo haft siden Rome, men nu er Intel også ved deres Ice Lake teknologi også på PC4. Så nu er det to sammenlignelige platforme. Hvis vi skal blive lidt ved, ved, ved pc 4, så kan man sige, mange måske ikke engang tænke, hvad, hvad betyder det her? Hvad skal jeg bruge det til? Og så kan man sige, pc 4 er ligesom motorvejen, vi skal bruge for at få nogle af teknologier, vi har haft et stykke tid. Vi har længe haft NVMe-diske, vi, vi har længe haft en 100G-netværkskort, og dem vil vi gerne proppe i vores server, men vi har ikke rigtig haft nogen nogle slots, nogle pc slots der havde båndbredden nok til ligesom at, at overføre de data til Cebu en på en effektiv måde. Og pc 4 er lavet for ligesom at løfte båndbredden, så vi kan udnytte de her nye teknologier. Og pc 4 er egentlig standardiseret for, jeg synes, jeg er længe siden, jeg kan ikke huske, ja. tre år siden nærmest. Ja. Men fordi at der har været lidt forsinkelse på nogle indsats så har vi kun haft det på AMD. Så, så det er noget vi har ventet lad os bare sige pænt længe på for det kommer til at betyde rigtig meget for vores nye designs på, på, på mange punkter altså jeg vil sige, den forsinkelse vi har set fra, fra, fra Intel side i forhold til AMD har jo gjort at, i og med Intel er markedsførende på, på CPU området øh, har jo gjort at vi også ser en forsinkelse i udrydning af den teknologi som PC4 vil tilbyde øh, og her tænker jeg for eksempel på nepda hvor 25 gig jo ligesom er blevet naturlig erstatning for 10 gig, men når vi nu snakker PC4, så er det mere, meget mere naturligt at snakke 100 gig, eller 4 gange 25. Så det kunne jeg godt have tænkt mig, det havde været meget interessant, hvis det havde været der før. Ja. Så vi ligesom, i stedet for, at vi ser den, hvor folk laver det speedbomb fra 10 til 25 gig i infrastrukturen, var gået fra 10 til 100. Det virker lidt pænere med et ekstra nul bagpå, i stedet for det der mærkelig matematik. Ja. Jamen, vi ser også mange kunder, som altså, hvis de gerne vil gå til noget software-defineret, det kan være v eller det kan være altså, Assets, eller andre. Øh, alle, alle de typer storsløsninger, de, de bygger alle sammen på noget, nogle, nogle server med nogle, nogle interne NVMe'er eller SSD'er, og sådan noget netværk, der binder dem sammen, sådan over en bred kamp. Øhm, og, og, der har vi så altså, set flere kunder, der har sagt, nu har jeg købt en NVMe, og det skulle være det nye og det, det hurtige, men de kan ikke rigtig udnytte det, for den, den motorvej, der skal binde, de her server sammen, den, den har simpelthen ikke været kraftig nok. Øh, og det er det, det, som PC4 faktisk kommer til at give os. Det er, at nu kan vi rent faktisk bygge de her server rigtigt, og vi kan bygge dem, og de kan understøtte, både at de kan have, have nok af de her mere og vi kan få nok 100 G porte hvad vi nu vil have ud af dem, så de rent faktisk begynder at være i balance. Og det synes jeg, det har vi manglet i stort tid, og det, og det, det giver den her update os nu langt om længe at det rent faktisk bliver en mulighed. Altså man kan jo sige, det, er jo, det svarer jo lidt til de danske motorveje. Ikke? Altså vi har mange spor på motorvejene på Sjælland, mange dele af det, vi har det også på Jylland. Hvad er det, hvad er det, vi altid hænger fast på? Det er Fyn. Det er ligesom det, vi får med nu, og ikke noget ondt ord om Fyn, dejligt sted, men reelt set kan man sige, det er jo, jo, jo en naturlige flaskehals, og det har PC 3 jo været, fordi vi har jo haft den med teknologien i længe. Den har bare ikke været i stand til at komme, måske, komme til sin fulde glæde og fulde udnyttelse. Og det begynder man at se nu her. For altså det man skal være opmærksom på, det er for eksempel hvis man tager et NVMe-drev med det, der hedder X4-formfaktoren, altså hvor den trækker på 4 PC-lanes, så kan et X4-drev bruge 20% af en 100-gig-forbindelse. Så er det klart, hvis du sætter 16 diske i et system, der skal replikere over mod 16 eller sætter diske på et andet system rundt om, så kræver det en, en vis båndbredde for at få data igennem. Og det har vi bare ikke været i stand til at udnytte ordentligt. Så, så jeg, vil sige, jeg tror, vi får nogle, nogle nye indikationer af, hvad vi kan lave med VISA'en øh, og andre softwarebaserede støjs, software støjs Det kommer til at rykke sig betydeligt. Det er også fordi, de, de, de medier, vi har, altså NMA-medier, de, de, de kan meget mere end, end hvad folk de har troet, de kan. Altså selve hastigheden, de er de, det de, de bliver forløst nu. Så det er, de, de bliver super interessant at følge lidt. Øhm, og så, der kommer også et nyt begreb på, altså alle har jo hørt om rate-controller. Det, det er jo ikke noget nyt. Men der kommer noget, der hedder en tri-mode. En tri-mode-kontroller, det er, det er det nye barn i, uh, i, i Vertos om man vil. Uh, henover det sidste par år har jeg haft jævnligt kunder, der har sagt, ja, uh, jeg vil gerne have en med til min SQL-database, eller hvordan den skal bruge den til. Jeg vil gerne lige køre RAID på de her to diske til min database. Uh, ja, det, det kan du ikke. Du køre noget software RAID. Og det, som TriMode faktisk gør nu langt om længe, det er at lave en standardiseret måde, at du på det samme backplane kan blande både SAS, SATA og NVMe, og faktisk ikke at have, ikke at have det med, at du har dedikeret slots til noget, du kan egentlig prøve, hvad du vil i det slots, og du kan køre RAID på tværs af godt nok de samme medier, men i det samme controller. Og så det er, det er, en ny teknologi, der har også ventet, jeg, jeg, tror, jeg tror, det var første gang i 2008, at det var opfundet, ja. ikke? så det, er, ja. det har været længe undervejs men det har også ventet på, at for at den kontroller kan udnytte, og rent faktisk kunne performe og bruge med, så skulle den også sidde PC i et PC 4 slot. Så der er rigtig mange ting, der bare bunder op i sådan en fuldstændig ligegyldig pc 4 standard. Og ja. det er, det kan man sige, det er grotesk, men det er desværre nok sandheden. Men det gør jo igen, som du siger, det er jo endnu et værktøj i, i arsenalet af værktøjer, vi har for at kunne lave storage. Altså, jeg betragter Trimo-controlleren som en lidt af en svejserkniv, fordi det giver mig jo netop muligheden for at med en controller at blande billige og meget dyre diske på en controller, og faktisk kunne udnytte det hele, også i på den samme diskhylde. Altså nu, vi har nu diskhylder, hvor du kan sætte sat SATA og NVMe i samme diskhylde, og det vil virke sammen ved hjælp af trimo controller Så det er jo igen sådan en, en løsning, hvor man siger, at jeg vil ikke have ren NVMe og bruge alle de her PC-lanes, men jeg vil endelig sige, at jeg vil gerne uden visse dele af NVMe, lad os sige, spejle systemet, til at komme hurtigt op, og resten det er jo bare noget storage til noget et eller andet jamen så kan jeg stadigvæk bruge én controller, rigtig mange diskpladser til at adressere det hele, så jeg kan køre RAID 1.5 og hvad pågår man nu ellers skal på det her, og udnytte teknologierne i forhold til den IO, man gerne vil have. Altså vi kommer faktisk tilbage til, at det bliver lige så fleksibelt, som det var, dengang vi kun havde SAS og Altså det, at nu kan vi mixe og matche, som man nu gerne vil. Og så skal man jo stadigvæk ikke tage fejl, når der nu får en raid controller i PC4. Altså, det er jo ikke bare fordi, at nu kan den nogle nye protokoller, den er også drønende hurtigt. Altså, det er jo nogle IO tal hvor vi snakker halvanden til to millioner IOPS på en controller. Så, så, det er virkelig noget, hvor der, du får mange IO på pengene. Så jeg vil nærmere sige, at den her kan også være det, der egentlig æder lidt af det software-defined storage. Fordi det er måske ikke alle løsninger, der passer lige godt på det. Det er jo hele det med, at teknologierne hugger lidt fra hinanden. Det er jo give and take hele tiden, den der teknologiske kamp og udvikling, vi har. Ikke? Så, så jo, jeg synes, det er spændende. Det, der så også kommer, når vi snakker RAID, det er jo, at HP kommer nu ud og på vores Intel-platform og enabler den Intel-teknologi, der hedder VROC, altså Intel's indbyggede RAID-controller på chip. Så det vil sige, at på CPU'en har du indbygget en RAID-controller, og så kan vi understøtte boot fra NVMe, SAS eller SATA. Derfra. Og det vil sige, at hvis du kun skal boot en disk, og har resten af, af dit system kørende over FiberTunnel eller lignende, så behøver du ikke engang raid controller Så kan du bruge den også med en AID, den der sidder på chip. Jo, så bruger den indbygget CPU til at, at rate på diske, og så, ja. så er det det. Ja, lige præcis. Så igen, jamen, hvad er det, du har behov for her kun? Jamen, vi kan levere alt fra det helt simple til det rigtig avancerede. Hvis vi skal kigge lidt på Intel og AMD, og lidt om, altså, hvad, der, hvad der er sket på CPU-siden. Øhm, så jeg ved, skal, vi, skal vi prøve at starte med Intel? Prøve at se, hvad, hvad er det ene, der ja. hvad, hvad er det ene, de er kommet med? Øhm, men jeg siger, den, den hedder Ice Lake, den CPU, eller kodenavn for den CPU, der er kommet, det er, det er ikke nogen hemmelighed, det er en CPU, der har været længe undervejs det må man sige, den har været ramt af lidt forsinkelse undervejs, og, og man kan sige, og, og grund til at jeg ikke betragter det som den helt store revolution, det er, den dækker kun et- og to maskiner. Alt hvad der hedder firevejs, ottevejs er jo ikke berørt af den her platform. Så det er, det er jo nede, kan man sige, den lave ende af, af markedet, men man kan også sige, at i og med CPU'erne bliver kraftigere og kraftigere, kan man sige, ser vi også en konsolidering ned mod to maskiner. Men indtil mangler reelt set en, en firevejs og det går AMD jo også, jo, kan man sige, i den her platform, så der kommer nok noget inden for en, en, en overskuelig fremtid, der også berører de markedet. Man kan jo sige, at vi ser jo mindre og mindre firevejs. Altså, vi, vi, ser det jo stadig til altså, projekter og den type, hvor, hvor det er måske Superdome Flex-platformen, der, der, bliver sat i spil, ikke? Men, men der er altså rigtig, rigtig mange kunder, det er jo en- og to-socket. Og jeg tror også, at I med AMD's nye Milan, tror jeg også, at vi kommer til at se en øget interesse for at faktisk køre på en CBU. Altså det, det med at have en CBU, det er jo i min, min verden er egentlig overset, at det er det er blevet muligt nu, hvor du, du kan få nogle CBU'er, der rammer licensmæssigt spot-on med, med 32 kerner til, i forhold til hvermas licenspolitik, og du kan få en CBU, der på en på CBU kan have nok PCI-slots, nok, nok uh, slots til diske, Øh, og det gør, at det egentlig bliver super attraktivt at, at, at sige nøjes med en CPU. Øh, for det med, når du har en CPU, så er alt det med at skulle balancere dit IO i forhold til CPU'er, og balancere dit load i forhold til CPU'er, jamen det, det er væk. Du har en CPU, den, den er balanceret sig selv. Øh, og, og så, så den, du kan helt optimere i forhold til, at jamen, din licens bliver optimeret i forhold til hardwaren. Og det er, det er interessant lige nu, så længe vi har de her CPU socket licenser på, på nogle stykker software. Altså jeg synes du, du rammer det jo spot on, fordi man kan sige, det er jo ikke hardware, hardwaren, der er dyr i en løsning. Det er jo alt softwaren, du kommer ovenpå, og administrationen er det selv samme. Så jeg ser jo helt klart, at vi får nogle byggeklodser nu, hvor man bliver nødt til at kigge på optimering af, af sin licensering. Altså som du sagde, hvis du, hvis du tager VM, som udgangspunkt, som har 32 kerner på en, på en, en sokkelicens, jamen, så gælder det selvfølgelig om at kunne udnytte 32 kerner. Det er det, jeg har betalt for. Altså jeg køber heller ikke en Ferrari med en v for at få fjerne 6 og og sige, at nu kører øko. Altså, det giver for mig ingen mening i hvert fald. Så man kan sige, så, så jo, jeg ser helt klart, at vi får nogle nye muligheder, vi får nogle nye byggeklodser, som hedder en, maskiner. Øh, og der har AMD en fordel lige for øjeblikket. Ja, man kan sige, at indtil øh, altså i den øverste skuffe, det, det er en, 40-kår. Øh, og man kan jo sige... Det er jo fint, men den, passer bare rigtig skidt i forhold til, hvis du har en licensrække der hedder 32. For det, det betyder, at du skal doble din mængde af hver licenser for de sidste kors. Altså, man skal være god til at argumentere for sin økonomichef, hvis man vil have en 40-kors til sin VM-platform. Så, så vil sige, så har man overtagelsesævner i topklasse. Øh, de har selvfølgelig også med, med færre korser. De har jo en, der så ligger mindre, men de har faktisk en, der ikke en, der ligger sådan lige, ved, på de sjove magiske 32. Øh, så, så, derfor så er oh, inden... de har jo netop to, de har 28 og 32, 30. der, der i det her, det er noget 36 og noget. nogle okay, 40 kors. Undskyld. Man må sige, men, men over 32 kerner, der, er det, der ser vi nok væk fra VMware i hvert fald. Så ser vi, kan man sige, HPC, Linux-varianter og den slags. Så, så, jo. Og lige for at komme tilbage til det andet, hvis du snakker om, hvornår man gør hvad. Altså, man siger, det der også er sket med, med memory-teknologien, både på AMD's Milan, eller på deres Epic-platform, og, og Intel Sysik nu, det er, at vi har fået 8 memory per, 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 eller 16 memory per CPU. Og det vil sige, at vi kan adressere endnu mere memory. Og det er, jo, det er, jo, også det, der er med til at rive måske bunden væk lidt under firevejsmaskinerne, som har haft, og kan man sige, en af grunde til, en del af dem, det er jo stort memory footprint til SAP og, og lignende. Der vil det jo langsomt blive et op og ned fra. Og i og med, at der kommer 256, 512 gig dimmer, Ja, så sæt sådan 32 stykker i, i, så ved jeg godt, at prisen måske nogle gange kan stikke lidt af, men, men vi ser jo server, der lige pludselig har 4-8 terabyte memory i, i en relativt lille konfiguration. Det ja, kan jo se, at altså, altså, 64 gig har været de facto på rigtig mange installationer, og 128 gig begynder at det er stadig marginalt dyre at købe 128 gig, men, men det, er ikke, altså, det er ikke ret meget mere end dobbelt op. Så, så det, er, det nærmer sig, at nu kan det godt blive den næste de facto. og så kan man sige, så, så er det jo 128 gig gange måske 16 på en netvejse eller 32 på en tovejs. Som du selv siger, prisen nu på en 64 og en 128 gig, dæm. altså hvis vi regner prisen per gigabyte, er nu så minimal. Så jeg, jeg har faktisk kunder nu, der siger, at jeg vil kun have 128 gig dem. Fordi jeg vil gerne være forberedt på, når de nu falder lidt mere, så kan jeg fylde endnu mere i. Og det siger jo bare noget om, hvor, meget ram vil det være i en server. Og så skal du også have kors, når du så kan drive den. For mange er jo kigget på, at de skal have måske 16 kors i forhold til Microsoft. Ja. Øh, men efterhånden begynder det egentlig i hvert fald lidt. Du er nødt til at sige højere op, men, der er prisen nu lige nær, så du får ikke noget rabat for, altså, vi skal købe færre server, og så have dobbelt så mange kerner, så op til mere efter med licensen. Ja. Yeah. de kunder, som måske kan komme lidt i klemmen, det er dem, der kører databaser. Uh, for det er klart, at nogle af dem de vil rigtig gerne have uh, så få kor som muligt, hvis nu de kører let's say, SQL eller Oracle eller og, også andre, og det de er licenseret på, på CBU-kors, og så så gerne uh, altså, fuld speed på frekvensen, hvis de kan få det. Uh, og umiddelbart, hvad jeg har set, der ser det ud til, at Intel ikke helt har så mange i den kategori. Uh, de får en, der, i hvert fald en 8-kort, der ligger rimeligt lidt over 3 GHz, men det lader ikke til, at de får noget mindre end 8. På de man kan sige, vi har så heller ikke set den fulde annoncering ah, nu, både for, for Intel og AMD. Altså, de har startet med at annoncere alle de, de store drenge i, i, klassen, og så kommer der Lars large core count uh, lidt senere på, altså maj måned, skal vi de næste annonceringer. Der kommer selvfølgelig nogle flere, men, men ja, sådan som det ser ud lige for øjeblikket, så, så har AMD en lidt bedre udbud ned på den lave ende. Det er jeg enig med dig i. Intels nuværende kører så til gengæld videre, så man kan sige, at man kan at købe en Ja, ja. En, en altså, det er man ikke skal tage fejl af. Og kan man sige, det er den første gang, jeg har oplevet det i min tid i, i HP, det er faktisk, at vores G10 og G10 Plus kører parallelt, indtil der kommer en generation 11. Så, så det er ikke sådan, du bliver tvunget til at vælge at sige de nye per default. Der er kommet nogle nye model, modeller eller modelnavne i produktprogrammet. Vi, vi nævner dem lige sådan kort, og så kommer vi faktisk tilbage med en et nyt webinar, podcast, med format, der kommer i nu, hvor vi kommer til at gå i meget mere detaljer med dem og egentlig gennemgå lidt mere speed to feeds. Men Henrik, du kan måske lige sætte bare lige et par ord på dem. Ja, det vil jeg gerne. Altså, det vi jo selvfølgelig stadigvæk har, det er 360 og 380, altså på Intel-platformen, som jo så også bare har de, eller som har de nye Ice CPU'er modelmæssigt er der sket mest på AMD-siden, hvor vi har 325 og 385, hvad vi også har den gamle udbud. Og de nye drenge i klassen, det er en 345, som er en indsokke 2 baseret på at have en, socket, mange kerner, meget memory og rigtig meget disk. Igen til noget databasebrug eller den slags. Og så er der kommet vores 1U 2-socket, vores DL365, altså det, der svarer til vores DL60, har vi også som ny dreng i klassen. Og det vil sige, at jeg har en 1 maskine med plads til 128 kerner. Øh, rigtig meget memory og pci 4 Og plads op kan man sige. Ja. Men som sagt, vi kommer tilbage med detaljer og lidt lækkert omkring, hvordan vi får det annonceret ud og præsenteret på en måde, der, så det giver fuld forståelse. Jeg vil gerne sige uh, tak for i dag. Tak til Henrik, fordi du gad... Uh, tak fordi I måtte komme. startbilen og Og tak fordi I gad lytte med.